Hej allesammen, det her er Minecraft med TNT. Jeg har en kammerat med, som det hedder Uncharted. Kan du høre ham? Hallo? Ja, jeg kan godt høre. Hey. Godt. Sig hej til alle her. Godt. Hej. Det her, det er bare en opdatering af den, som jeg havde lavet før 2000 eller 3000. Nu er der 4000 TNT'er her. Er det ikke mange? Åh, er du gal, mand. Godt. Derfor går jeg lige hen og springer det i luften. I vil gerne have, at jeg lavede nogle TNT'er, så det skal I da have. Er du gal eller arbejde? Ja, det siger jeg også. nu laver jeg lige en hul her. Godt. Vi hopper lige op, så vi lige kan se det. Hop. Nu bliver det spændende. Nå, vi hopper lige ned. Hav. Godt, så starter vi. Så løber vi. Oh shit. Hahaha. Er du gal, mand. Nej, 3D. Ja. Ui. Nu skal vi se, om computeren kan tage det. Ja. Nå, færdig. Så hopper man ud. Hop. Ah! Lortemus. Okay. Det var næsten det samme som sidst. Ja. I weekend, ja. Hop. Og hop. Sådan der, og... Uncharted, er du der? Ja, jeg er stadig. Hop. Jamen det var vist bare det, jeg ser ikke så meget. Det må jeg undskylde alle sammen. Husk at trykke synes godt om, skriv nogle kommentarer. Hold op. Ja, det var det. Ha' en god dag. Whee! Game Universe. Oh.